Tommy, du kunne have forsvaret mig der bag i. Jeg ved, hvor det står. Det står derovre. Jeg hopper ned, det rækker, så hopper jeg derovre. Følger du med mig? Jeg fik en camper derovre, Tommy. Jeg fik en camper derovre. Ja, det er jeg. Så skynd dig nu. Du har sekunden, du har millisekunden. Over hjælp, Rico. Du klarer dig, Tommy. Hvor far kan vi få stryk på det? Ja. Må kan vi få tæv på det? Så, jeg har her, jeg har dem her. Så, posen. Got you, ah, dick. Well, I mean,